Nu er jeg væk, og jeg tager lige. Hold da op. Skal det ned? Den er zoomet ind. Det er lavet omkring 18.000. Det ser meget til ventet. Jeg ved ikke, hvor mange der er der nu. Så det er svært. Ja, jeg er høj penge. Så når man skyder vingerne over halen af sådan noget sted, så bliver det, der skyder på dem efter de har døde. Men det er det Så ser bare sådan en klump, der bare falder ned på hovedet, ikke? Og skyder på dem og skyder. Er det okay? Ja, min motor bliver bare lidt varm. Nå, det var ikke det, jeg snakkede om. Du kører, når du er langt væk. Så var det okay, jamen jeg tror der ser en bombe, hvor der var der halen, og så vil der sådan på den derinde. Så mangler den vingerne, og så drikker du retten til ind i skoven. Er du virkelig? Men ja, men sgu, det er også sjovt, det er virkelig okay, du. Wow, han er idiot. Wow, han er idiot. Ham der styrer. Det er raketfly, der er blevet mod. Har jeg fået slået dit spændelse af igen? Jeg vil hellere være med en, der kan finde spille. Mig? Er det mig? Ja. Jeg tror, jeg skal kunne lande mit vand er 187 grader varmt. Jeg tror ikke, det er meningen. Nej, fuck, jeg er dum. Jeg er ikke Nej, det er ikke rigtigt. Vi flyver nu. Ja, der er også en sky i vand. Det giver egentlig meget god mening. Hvem der fortæller? Vandet flyver. Jeg blev ramt af én gang af modstander, ikke? Og det er ikke bare critical hit, fordi der er ikke skidt noget. Men han har tydeligvis fået ramt med vand alligevel. Der lå bare... bag os. Hej mor, det er Peter. Der er en lige over den sten der. Ja. Den lander ikke godt. Nej, hvad fik nok det lager. Ja. Hvad for grunden? Prøv at se. Det er Han er der. der. Jeg kan se det på bussen. Han er der. Jeg kan ikke bruge der til noget. Så det er sådan, jeg skal lande et fly. Ja, det er lidt svært. Oh shit, jeg bliver angrebet. Der, så stille. Det er ikke godt det her, mor. Hvad vil sige der? Ses, jeg mistede vingen. Hej. Hvad der er en svidsspring. Jeg er klar til at skyde den, hvis der er nogen, der spawner i den. Ja. Der, står den. Okay, jeg fik ham. Han prøvede at jump. Jeg var i gang med at lande på den ene sted, så kommer bare kæmpebomber flyvende over den styr på, det var sådan her. Der er en bombe. Der var nogen foran Der dig. er en bombe i det der. Oven på huset, bag huset. Ja, men jeg kan ikke se det. Der er for meget. Ja. Spring lige på. Der. Ved bilen. Se, nu må jeg se. Der var en. Jeg vender væk. Nå, ja. Okay, der er nogen bag os. Bag os. Der får jeg bare en missil over os. Eller en RPG over os. Oh my god. Så længe han ikke ødelægger os, så er det fint. Der skal jeg væk, inden han vender tilbage. Der var nogen. Der. Du stikker ikke af! Stik ham. Tak. Jeg er ved at... Gør noget. Med en battle-tank-griffin. Ja. Han spørger om repairs. Så gå over og repair. Du skal bruge medaljerne nu. Ja. Jeg ser ikke ud til at være nogen af ham, bortset fra ham der kan tage et rundt i hjørnet. Der venter på os. Der er 2. Kig på kortet, der er 2. Ja, der er mange. Jeg fik hitmarker på ham. Mor fik mig dræbt først. Ja, jeg kunne ikke tænde på speederen igen. Jeg brugte den håndtryks NATO. Hvad fanden er de her? Og så er det på en motor. De lander med helikopteren. Overvejet faktisk skulle lægge den ned.
taler du? Gå lige tilbage, der kan det fejl. En. Jeg synes ikke rigtig, man kan holde tilladelse til højtaler på, når Ulrik ved, at jeg snakker mere. Nej, det er meget... Hvor gammel er det? Ja, nu er jeg jo til det. Han kunne ikke blive livet. Jeg er ikke kun til banen og færdig. Muligt, der ligger en lige her. Det er okay. Det trækker lidt ned på det. Men altså, det er okay jo. Jeg vil lige ud og dræbe en sniper, der lå der. 3 kill til. Står ikke, når du har en kode på 4,5 dags. Der er Så er det vel netop ikke fint. Nice. Nej, det 3 for 1 er jo fint nok. Det er sådan en regel op. Jeg fik en af dem. Dræb 3, dør 1, så vinder du gage. Rikard, derovre skal vi ødelægge det. Det må man sige, hvad det er vigtigste. Der er en tank lige på. Alle ved, at kodaen er det absolut vigtigste. Kan du se den der helikopter derovre? Super sådan... Jeg kan virkelig godt bare undgå at løbe igennem. Så dræber jeg en, ikke? Og så går jeg op i 13 km højde, og så går jeg igennem med resten af gamet. Og så hvis der kommer en, så fordi jeg har den propfighter, der dukker bedst, den smadrer ikke bare som vægner. Så hvis der kommer en derop, så flyver jeg bare prøv at kigge den vej, jeg kigger. på løfterne, og så dør den. Jeg kan ikke se, der er ikke andet end nu. Det er sådan, du spiller godt. Rikard, kig til, hvor jeg kigger. Der er en tank, der er en tank. Men det er jo ikke sjovt at sidde oppe i 13 km. Det er der, hvor jeg kigger, så er der en tank. Det kommer an på, hvad du har fået på dagen. Der er klar til repair, ikke? Du spiller ikke godt. Jeg har ikke en idé. Jeg venter lige på anden strike. Nej, men når... Tænk på, hvis Counter-Strike-runderne havde, hvad det hedder, en time. De var en time, ikke? Og du kunne flyve samtidig. Og så der var en, der var blevet ved med at flyve opad, til vi ikke kunne se ham, og så fløj han lidt videre. Sker der... Og hvis de så kom derop, så TP'ede han derned igen. Hvor det bliver lukket fra? Jamen, det er der, hvor jeg kigger. Jeg kan ikke se. Jeg ved godt, hvor det er, vi bliver lukket fra. Jeg kan ikke se, hvem det er. Så du skud. Prøv at forestille dig, Andreas. Vil det være en welcome change? Vi er nødt til at flytte. Jeg skal bare gå væk, det er det virkelig. Og så er nogle personer, der flyver hurtigt op ad en. Nå, der, Rikard, prøv at se. Det er så mange mennesker. Oh my god. Det er dem, der er lukket på os. Og så kan du kun skyde inden for en vis afstand. Ellers så kan du... Ja. Og sådan er det også til det stadig for. Counter-Strike? Ja. Ja, til dit skud forsvinder. Lige der. Hvor er der? Det er også, det er jo præcis. Og du kan kun se en prik, hvis de er mere end bestemte afstand. Du kan se en sort prik. Nej, du skulle ikke have gået ud af den. En pixel. Han var ved at springe den, hvis jeg ikke gjorde. Stoppede. Nogle gange sidder man og leger spot. Du skulle ikke have gået ud af den. Jeg tror, du sagde det. Hvis der er et fly, der er... Ja, det var dårligt planlagt det der. Skal finde den, så hedder det spot det der. Det er der bogstaveligt talt. Det er det egentlig godt kan lide ved War Thunder, det er sådan send-agtigt. Det er stille og roligt, du kan spille